Nu har jeg fået en ting, jeg skal lave. Må se, om jeg kan finde ud af det. Det må tiden jo vise. Må I se med? Ej, jeg er mega dårlig til det. Jeg fletter det ikke ordentligt og sådan noget. Altså, hvorfor skal det være så besværligt? Altså, for filen da. Det er en rimelig svær udfordring. Ej, jeg er mega dårlig til det. Jeg fletter det ikke ordentligt og sådan noget. Altså, hvorfor skal det være så besværligt? Altså, for filen da. Det kan ikke være så svært, altså. Det kan ikke være så svært at lave en fletning på det her. Altså. For delen af. Det går ikke. Jeg skal kunne. Jeg lærer det der aldrig, tror jeg. Jeg skal kunne lære det. Jeg skal. For filen da. Det er en bring. Når man har hænderne meget af tykke. Jeg er mega dårlig til det. Jeg fletter det ikke ordentligt og sådan noget. Altså, hvorfor skal det være så besværligt? Altså, for filen da. Det er en rimelig svær udfordring. Det kan ikke være så svært, altså. Det kan ikke være så svært at lave en fletning på det her. Altså. For delen af. Nu håber jeg snart, det lykkes. Jeg bliver snart sur på den her hårde dukke. Altså. Hvorfor skal det altid være så besværligt? I kvinder, I siger, det er så nemt. Men også mænd. Vi har 10 tommelfingre altid. Det er meget svært. Det er ikke noget normalt, at mænd de skal finde ud af sådan noget her. Men jeg gør det. Første gang jeg prøver det. Sådan for alvor. Og jeg lykkes med opgaven, tror jeg. Så jeg laver en lille fletning. Det lykkes. Juhu, det lykkes. Sådan. Så lærte jeg også det at flette hår. Yes, nu kan jeg også det. Tak for udfordringen, min skat. Jeg kunne godt finde ud af det. Nu må vi se, om andre fædre kan finde ud af at lave en fletning på sin datter. Hej derude. Det er fedt, at man kan lære noget. Ikke alle mennesker kan lære noget nyt. Det var så fedt, at jeg godt kunne finde ud af det, men det tog rigtig lang tid. Så jeg lærte det. Det er jeg glad for. Rigtig glad for. Det tror jeg, min pige sætter pris på. Giv det like, hvis du synes, det var sjovt. Jeg skal prøve noget nyt. Det kunne også være spændende.